Kom så, Fluff. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Goddag. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Bing. Kagen. Rundt om hjørnet i ro og mag bager Bing og Flop kage i dag. Er den færdig nu, Flop? Frugtsalaten er færdig. Hvad så nu? Kagen, vi skal holde en kagefest. Så hvad skal vi gøre nu, Bing? Pynte med glasurflasken. Nemlig. Lækker cremet yoghurtglasur. Den her klatter til Sula. Og den her til Pando. Og den her til mig. Aha. Hvem kommer ellers, Flop? Coco og Charlie. Ja. En stor klat til Coco. Og en lille bitte en til Charlie. For han er jo en baby. Ja, det er han. Flop, Arma og Padgett. Her, Bing. Vil du ikke pynte med lidt frugt? Lækkert. Sula kan godt lide hindbær. Et hindbær til Sula er på vej. Der, Flop. Vil du lægge resten på, Bing? Ja. Kiwi til Pando. Aha. Vindru til Coco. Banan til Charlie. Og hvad skal Bing Kanin have? Gulerød. Værsgo. Gulerød er min livret. Ja, det er det. Hvad vil du have, Flop? Hvad? Jeg kan godt lide blåbær. Her. Et til mig. Et til Amma. Og her er et til Padgett. Den ser virkelig lækker ud. Skal vi ikke stille kagen over på kagefadet nu? Jo, jeg vil gerne hjælpe. Okay. Så. Forsigtig. Du holder i den side, og jeg holder i den her side. Er du klar? Yep. Parat. Og løft. Vi klarer det, Flop. Godt gået, Bing Kanin. Det er en dejlig overraskelse til vores venner. Bing, det er mig. Sula, jeg kommer nu. Jeg har lavet en kage. Goddag, Amma. Goddag, Flop. Goddag, Sula. Hej, Flop. Hej, Bing. Sula. Der dufter godt nok dejligt herinde. Ja, det er en kage. Jeg har lavet den. Jeg elsker kage. Ja, Sula er meget spændt på din kagefest. Ja. Og ved du hvad? Det er jeg også. Hvilken slags kage er det, Bing? Det er en overraskelse. Må jeg se den? Ja, den er ude i køkkenet. Men du må ikke sige det til nogen, Sula. Okay, Bing. Se, Sula. Wow. Det er min kage. Den ser lækker ud, Bing. Der er kiwi på, og gulerød, og vindru. Og se, et hindbær. Det er til dig, Sula. Hvor? Her. Hvor? Her. Nej. Nej, Bing. Hurtigt, lav den igen. Okay. Kom så. Nej. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre, Bing. Nej. Den er helt ødelagt. Hvad handler alt det her kagehalløj om? Nej. Du Mille, det er godt nok en usædvanlig kage. Hvad skete der, Bing? Jeg vil bare rigtig gerne vise Sulens hindbærflop. Men så gled kagen pludselig af fad. Og så gik den i stykker. Alle kommer lige om lidt til min kagefest. Men vi kan jo ikke bare spise en ødelagt kage. Nej, det kan vi ikke. Hvem siger, man ikke kan spise ødelagt kage?
Hvad er det allervigtigste ved en kage, Bing? At den smager rigtig lækkert. Ja. Yeah. Nemlig, at den smager rigtig lækkert. Mm. Godt. Har I smagt den? Nej. Jeg vil gerne lige smage, hvis det ikke gør noget. Den smager rigtig lækkert, Bing. Nå? Det smager faktisk virkelig lækkert. Se, Sula. Jeg har fundet dit hindenbær. Mange tak, Bing. Her, Bing. Nu er det blevet en rodekage. Der er rodekage til os alle sammen. Ja. Jeg lægger kagen over på jeres tallerkener, mens I går ud og vasker jeres klistrede hænder. Okay. Ja. Nu kommer de. Hurtigt, Sula. Nu kommer de alle sammen. Vi må skynde os. Goddag, Coco. Her. Hej, Flot. Tak, fordi vi måtte komme. Okay, jeg glæder mig. Bananen er klar til Charlie. Kiwien er til Pando. Hej alle sammen. Goddag. Hej. Jeg har lavet en rodekage. Wow, hvor lækkert. Det lyder godt nok lækkert. Hvem vil smage et stykke rodekage? Jeg vil have et kæmpe stort stykke. Flopper, jeg bagte din kage, og det skulle være en overraskelse til vores venner. Så kom Sula, og jeg vil vise hende hindbæret, der var til hende. Men kagen gled ned fra fadet, og den blev helt ødelagt og rodet. Og jeg sagde, at ingen kunne spise den, men så smagte Amma den, og den smagte virkelig lækker stadigvæk. Rodekage. Det er en ting for Bing. Og alle var helt vilde med den. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Goddag. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Yeah. Han er okay. Bing. At sidde fast. Rundt om hjørnet i ro og mag, klatrer Bing i træer i dag. Kom så, Sula. Hurtigere, Bing. Se lige mig, Amma. Lad os klatre på træ sammen. Mange tak. Se lige mig. Se lige dig. Se lige hvem, der kan klatre. Det kan jeg altså også gøre. Jeg kan ikke komme derop. Du kan klatre der, Sula. Hvad? Prøv derhen. Okay. Du er nødt til at finde sådan en håndtagstingenot. Hvor? Der. Se. Den gren der. Nå, okay. Wow. Og brug den gren der. Til din fod. Men... Wow. Den her gren kan jeg også bruges. Yay! Og se lige dig, Sula. Wow. Sæt dig op. Haha! Se lige, hvem der kan klare. Det kan du, Sula. Kom så, Sula. Den vipper altså. Du har sagtens. Gør sådan her. Bing! Du ligner altså en kålorm. En kålorm? En kålorm. Se, hvad jeg har fundet. To grinende kålorme, der ligger på en træstamme. Okay, sig kålorme. Kålorme! Nu skal vi klatre. Yay! Bing, jeg kan ikke komme ned. Okay. Du skal lægge dig om på maven igen. Mm. Og glide ned. Nu har jeg fat om en gren. Og nu skal du finde en gren til foden. Det skal være en stor gren til din fod, Sula. Længere ned. Følg efter med fødderne, Sula. Ja, længere ned. Yeah, jeg fandt den. Klar, Sula. Nu er det hoppetræet. Kom så, Bing. Hvem er sulten?
Vi har et festmåltid, der lige er noget for kålorme. Må vi løbe hen til hoppetræet først, Amma? Bare et minut eller to. Okay, så. Yay! Yay! Kom så, Bing! Boing! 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 Hop bare op, Sula! Det er sådan der, Sula. Jeg er klatret op i hoppetræet. Jeg lærte dig, hvordan man klatrer. Er I to klar? Ja! Yeah! Lad os hoppe! Og så hopper vi! Yeah! Boing, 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 boing. Vi skal bare vildere. Så har vi lidt brug for hjælp. Åh, Amma, vil du hoppe os højere? Selvfølgelig. Hold nu godt fast. Boing, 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 boing. Kom til Sula. Sige wing. Jeg vil klatre højere op. Må jeg dæfle op? Og til den næste gren. Ja. Der. Selvfølgelig, Bing. Det er ikke så højt oppe. Du klatrer bare. Jeg står lige her. Kom så, Sula. Jeg bliver hernede. Jeg kan altså bedst lige at hoppe. Okay. Boing, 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 boing. Ja, yeah. Sådan, Bing. Wow. Det er flot, Bing. Ja. Yeah. Se lige mig. Oh. Jeg så op på grejen. Yay! Yay! Sig kålorm. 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 Åh, jeg kan se masser af blade og himlen. Se, Sula, et æren. Goddag, herre æren. Han løber højere op. Han samler æren. Han er sikkert sulten. Jeg er også sulten. Jamen, der er gulerodsbagel så varm kakao klar. Hvis altså I er klar. Mm-hmm. Yeah! Jeg kommer ned nu. Er du okay, Bing? Hvor grenen til min fod, Flop? Så, forsigtig. Jeg sidder fast, Flop. Det er okay, Bing. Så, Bing. Jeg er lige her. Jeg kan ikke komme ned. Det skal nok gå, Bing. Det skal nok gå, ja. Bing. Bare tag det stille og roligt. Du er nede lige om lidt. Jeg kan ikke se, hvordan jeg skal komme ned. Du skal bare have lidt hjælp. Jeg kan hjælpe. Ah. Du skal bare dreje dig rundt, Bing. Læg dig ned på maven. God idé, Sula. Yep. Jeg kan ikke lide så. Du klarer det fint, Bing. Jeg kan ikke se noget. Men det kan jeg, Bing. Jeg kan se en gren til din fod. Nå, ja. Du skal længere ned, Bing. Du er der næsten, Bing. Den anden fod, Bing. Lidt længere ned. Sådan, lidt mere. Okay. Sådan der. Flot klar, kaninen. Så. Lav en baglæns kålorm. Yay! Jeg gjorde det! Yay! Du klarede det flot, min kanin. Jeg har lært ham at klatre. Og du klarede det også flot, Sula. Kom så med, I to kålorme. Nu er der mad. Moms! Yeah! Jeg er vildt sulten. Og gulerodsbagels. Moms! Jeg klatrer op på en træstamme, og jeg hjælper Sula med at klatre op. Og så klatrede vi op i et hoppetræ, og det gjorde Flop også. Boing, boing. Og så klatrede endnu højere op, helt op på grenen. Det var meget, meget spændende at sidde derop. Men så sad jeg lige pludselig fast, og jeg kunne ikke se, hvordan jeg skulle komme ned. Men Sula fortalte mig, hvor grenen var. Hvis man sad fast, så skal man have hjælp. Og så kan man sagtens selv komme ned. At klatre i træer, det er en ting for Bing. Og nu kan jeg selv klatre ned. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, Sapando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Yeah. Han er okay. Bing. Mørke. Rundt om hjørnet i ro og mag, er Bing næsten klar til at gå i seng i dag. Kom så, salathoved. Det er tid til at gå i seng.
Åh, goddag, salathoved. Er Bing klar til at gå i seng? Ja! Godnat, salathoved. Okay. Har du været i bad? Yep. Har du børstet tænder? Yep. Pling! Har du fået pyjamas på? Yep. Ligger tæppet klar? Yep. Det er helt blødt. Og er Hobbity klar? Hobbity... Han er altså ikke her, Flop. Han er nok lige i nærheden. Jeg kan ikke finde ham, Flop. Lad os lige tænke over, hvad vi har lavet i dag. Og så kan vi måske huske, hvor han er. Vi vandede alle blomsterne ude i forhaven. Og også i baghaven. Og så gik jeg indenfor for at lege med biler. Aha. Men Hobbity kom ikke med indenfor. Jeg glemte ham udenfor. Jamen, det gør ikke noget, Bing. Vi kan gå ned og finde ham. Men det er jo helt mørkt. Det ved jeg. Jeg skal nok gå med dig. Hey, se, hvem der er kommet frem for at hjælpe os. Månen! Ja. Men Hobbity er altså meget bange for mørke. Jamen, så kan vi jo bruge din lygte. Ja, min lygte. Ja, det bliver et rigtigt eventyr. Vi kommer nu, Hobbity. Hør, der er nok lidt køligt derude. Værsgo. Goddag, gummisøvner. Vi skal udenfor i mørket. Det bliver et helt eventyr. Er du klar? Yep. Her er din lygte. Mange tak, Flop. Kom så. Det er okay, Bing. Jeg er lige her. Okay. Alle har forladt gaden. Ja. Yeah. De gør sig alle sammen klar til at komme i seng. Det er okay, Bing. Det er bare en bil med tændte forlygter. Det er Arlo. Ja. Goddag, Arlo. Arlo. Arlo ligger ikke i sin seng, Flop. Nej. Katte elsker mørke. De går ud og leger, når vi går i seng. Farvel, Arlo. Jeg har fundet blomsterne, Flop. Men Hobbity er ikke her. Hvor er han, Flop? Han er lige i nærheden, Bing. Skal vi prøve at lede i baghaven? Ja. Jeg kan huske, at Hobbity legede i det lille træ. Så er han nok ude på eventyr. Ligesom os. Jeg skulle hellere finde ham. Ja. Den her vej, Flop. Der er mørkt. Alt ser anderledes ud. Ja, det gør det. Hvad er det? Det er bare skuret, Bing. Se. Nå ja. Ja. Det er Pando. Flop. Hej, Pando. Yeah. Vi er ude på et eventyr. Hobbity er herude helt alene i mørket. Jeg tror ikke, han kan høre dig, Bing. Godnat og sov godt, Pando. Det lyder som fru Frø. Jeg kan ikke se hende, Flop. Flop, det er det lille træ. Ja. Jeg kommer nu, Hobbity. Han er ikke her. Hvor er han, Flop? Vi skal nok finde ham, Bing. Han er her et sted. Hvor er du, Hobbity? Han er helt alene. Han bliver helt ensom, når jeg ikke er der, Flop. Det er okay, Bing. Hobbity! Tag det nu helt stille og roligt. Lad os lede mellem træerne. Okay. Sådan der. Bing, se. Det var fru Frø. Goddag, fru Frø. Vi leder efter Hobbity. Hobbity! Fru Frø fandt Hobbity, Flop. Ja, det gjorde fru Frø faktisk. Hobbity!
Han har godt nok været ude på eventyr. Jeg vil være med, at han har vusset op til månen for at møde månevogteren. Åh, så har han godt nok vusset langt, Bing. Se. Åh, se lige månen, Hobbity. Ja. Åh, den er godt nok smuk. Hobbity vil gerne indenfor nu, Flop. God idé. Kom så. Lad os gå indenfor igen. Jeg glemte Hobbit i haven, så Flop og jeg var nødt til at gå ud og finde ham. For ellers ville han blive bange, når han var helt alene i mørket. Og haven ser helt anderledes ud, når det er helt mørkt. Så jeg havde min orange lygte med, og jeg ledte alle steder. Men Hobbit var der ikke. Så sagde Flop, tag det stille og roligt. Og så fandt jeg Hobbity. Hobbity var glad for, at jeg fandt ham. For han ville rigtig gerne se på den smukke måne. Men han ville også rigtig gerne ind og sove i sin seng. Mørke, det er en ting for Bing. Åh, jeg elsker dig, Hobbity. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing! Hej, så Pando! Åh, der er en, der har travlt. Miau. Bing? Er du okay, Bing? Ja! Han er okay. Bing. At vælge. Rundt om hjørnet, i ro og mag, vælger Bing et nyt stykke legetøj i dag. Goddag, Padgett. Goddag, Bing. Hvorfor har du så travlt? Jeg har penge med. Flop siger, at jeg gerne må købe noget nyt legetøj. Oh. Jeg må vælge lige, hvad jeg vil. Ikke også, Flop? Jo, du må. Du har penge nok til et stykke legetøj. Så må du hellere vælge det helt rigtige. Salathoder. Dem kan jeg godt lide. Værsgo. Måske er det bedre at lege med det på gulvet, Bing. Jeg vælger et salathoved, Flop. Det passer til dem, du har derhjemme. Nå ja. Jeg har jo allerede salathoveder. Vil du hellere kigge på noget andet? Ja. En dumtrop. Den er helt man til Pandos. Ja, det er den. Den kan sige bip, bip. Og den kan sige... Jeg vælger den her, Flop. Okay. Skal jeg pakke den ind til dig, Bing? Ja, tak. En flyver! Ja. Vandflyveren. Se, piloten kan tages ud, og propellen kan dreje rundt. Og den kan sige... Jeg vælger 100% den her, Flop. Godt valg, Bing. Ja, og du kan jo altid lege med Pandas dump truck. Yep. Sådan der. Det der er en autocamper. En autocamper. ja. Og se, hvis du åbner den foran, kan man tage føreren ud. Se. Den kan jeg godt lide. Jeg er helt sikker på, at jeg vil vælge den her, Flop. Er du sikker, Bing? Ja. Skal jeg stille vandflyveren på plads? Ja. Jeg elsker den her autocamper, Flop. Ja. Yeah. Lad os komme den i en pose. Sula! Goddag, Bing.
Goddag, alle sammen. Goddag, Amma. Hej. Jamen dog, der er travlt herinde i dag. Jeg har penge med, Bing. Hos mig. Jeg har valgt et nyt stykke legetøj. Kom så, Amma. Jeg vil også vælge noget. Okay, Sula. Her er alle mine penge, Padgett. Mange tak. Og her er din byttepenge, Bing. Mange tak, Padgett. Farvel, Bing. Ha' det godt. Det skal jeg nok. Kan vi gå ud og lege med min nye autocamperflop? Ja. Værsgo. Farvel, og... Farvel, Flop. Jeg er udenfor, Sula. Okay. Hvad er der, Bing? Jeg tror, at jeg hellere vil vælge flyveren. Men vi kan jo spørge Padgett, om du kan nå at ændre mening, hvis du vil have det. Mm-hmm. Så kom med ind. Goddag igen, Bing. Jeg vil gerne bede om lov til at ændre min mening, tak. Er det i orden, Padgett? Selvfølgelig. Mange tak, Padgett. Kom så, Flop. Flop? Hvor er den? Hvor er vandflyveren? Det ved jeg ikke. Den stod der lige der, ikke, Bing? Den er væk. Måske ved Padgett, hvor den er. Bing, se lige, hvad jeg har købt. Men det er jo min vandflyver. Fjollet, Bing. Det er min flyver. Jeg har lige valgt den. Men jeg vil jo gerne ændre mening. Jeg vil vælge den. Du valgte jo faktisk autocamperen, Bing. Og du kan jo godt lide den. Jeg så slet ikke autocamperen. Den er gul og lyserød. Og der sidder nogen inde i den. Og den kan det her. Se. Må jeg lege med den, Bing? Ja, værsgo. Okay, så kan du lege med den her. Mange tak, Sula. Goddag, herr kaptajn. Goddag. Jeg kan bedre lide autocamperen, Bing. Jeg kan bedst lide flyveren. For mig lyder det som om, at I to burde bytte. Ja. Du kan få autocamperen, Sula. Så kan jeg få vandflyveren. Så kan vi lege med den sammen. God idé, Bing Kanin. Og tak, fordi du gad at bytte, Sula. Jeg var hen for at købe noget nyt legetøj. Men jeg må kun vælge én ting. Og det var bare så svært, for der var så mange ting. Jeg valgte en autocamper, men så kom jeg i tanke om vandflyveren. Og så ville jeg hellere have den i stedet. Men Sula havde valgt vandflyveren. Og så blev jeg ked af det. Men så var det, vi byttede. Og jeg fik vandflyveren. At vælge legetøj, det er en ting for Bing. Og jeg kan stadig godt lide Sulas autocamper. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Naturudforsker. Rundt om hjørnet, i ro og mag, er Bing og hans venner ved at udforske naturen i dag. Okay, så er det cirkeltid. Cirkeltid. Hvad er det? Ja, det er noget, der er ganske særligt. En regnbue. Ja, Bing. Her er alle regnbuens farver. Okay. Hvem er klar til at være naturudforsker? Så. I får alle sammen lov til at prøve. Hvem skal begynde, Flop? Lad os se. Sula, det blev dig. Og så bliver det Coco. Panto. Mig? Ja, og så kommer vi over til dig, Bing. Kom nu, drej på hjulet, Sula. Ja. Drej på hjulet. Hvor står den henne? Yay! En gul! Sula!
Du er vores første naturudforsker. Du skal ud og udforske og finde noget, der er gult. Noget gult? En mælkebøtte! Oh, godt. Må jeg plukke den? Ja, Sula. Mælkebøtter må man gerne plukke. Oh, en mælkebøtte! Jeg er en naturudforsker. Det er en naturudforsker. Så er det mig. Jeg tror måske, det bliver lilla. Nej. Oh, rød. Rød. Du skal finde noget, der er rødt, Coco. Noget rødt, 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 rødt. Jeg har fundet min yndlings ting af alle ting, der er røde. Hvad er det, Coco? Oh, hvad er det? Det er grønt. Ikke bladet, fjollehoved. Nå. Ta-da! Det er en mariehøne. En mariehøne. Er den bare lille? Mariehøne er mit yndlingsdyr. Vi ses senere, Marie. Farvel, mariehøne. Farvel. Oh, det er min tur. Aha. Orange. Orange pande. Du skal finde noget, der er orange. Jeg ved, hvor der er en orange ting. Kom med mig, Pando. Okay. Er det blomster? Nej, det er den der. Orange! Se, hvad jeg har udforsket. Nå, det er en sten. Flot klaret, dreng. Yeah. Flot klaret, Pando. Og hvem er vores næste naturudforsker så? Det er mig. Lilla! Lilla, jeg vil gerne have haft Lilla. Måske herovre. Der. Så. Forsigtig, Bing. Det der er en tissel. En tissel? Når man udforsker, skal man kigge godt efter. Se. Den er store tårne. Lige præcis. Men jeg vil tage den med hen til Amme. Hvad så med at gøre det her? Mange tak, Flop. Amme! Amme! Ja? Yeah. Jeg har fundet noget lille. Hvad har Bing fundet? Jeg er en naturudforsker. Hvad er det? Det er en flot lille blomst, og den er tårne. Se! Det var da ret smart. Og den er lilla. Det var godt, du ikke rørte den, Bing. Ja. Det er min tur igen. Blå! Den er blå! Jeg ikke har blå endnu. Himlen! Nå, himlen! Nå, himlen. Ja. Flot klaret, Sula. Kom nu, lilla. Jeg vil have lilla, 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 lilla. Rød. Du fik det igen, Coco. Hvad henter hun? Aha. Her skal jeg se. Et rødt blad. Jeg kan godt lide blad. Okay, mig. Rød. Igen. Jeg har fundet noget rødt. Ej, Pando, et blad mere. Okay, vi drejer en gang mere. Og så er der spisepausen. Jeg er den sidste naturudforsker. Nu bliver det rød igen. Rød? Nej. Okay. Rød. Et rødt blad. Bing, vi har masser af røde blade. Jeg kan ikke se noget andet, der rødt. Lad os alle sammen hjælpe udforsker Bing med at finde noget rødt. Yeah. Okay. God idé. Rød. Hvor er du? Rød. Lad os kigge herover, Sula. Nå, ja. Nej. Se, Sula. Jeg har fundet noget rødt. Alle sammen. Bing har fundet noget rødt. Okay. Jamen dog. Hvad skete der? Lad mig se en gang. Han er kommet til skade. Gør det ondt, Bing? Blod! Du har fundet noget rødt. Stakkels Bing. Amma, vi skal bruge et plaster. Jeg kommer nu. Jeg vil have plukket hindbær, fordi det var rødt. Det ved jeg godt, Bing. Men du så ikke tornene? Du kiggede ikke ordentligt efter, gjorde du, Bing? Nej. Det skete også en gang for mig, da jeg var mindre. Slemme hindbær. Stakkels kanin. Så. Tak, Amma. Nå, hvis jeg trækker den her gren til side, så tror jeg, at du kan nå det der hindbær, Bing. Og husk nu at passe på de tårne. Jeg plukkede det, Flop. Det var flot, Bing. Ja, yeah, du fandt noget rødt, ja, Bing. Jeg er en rigtig god naturudforsker. Det er også mig. Ja, nemt. Yeah. Vi udforskede naturen, og det var spændende. Vi dragede på hjulet, og så sagde det duk, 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 duk. Rød, ikke
Og så fandt jeg et rødt hindbær. Men grenen prikkede hul i min finger. Og der kom blod ud. Flop holdt grenen til side. Og så plukkede jeg hindbæret. At være en naturforsker er sjovt. Og hvis man kigger godt efter, så bliver man ikke stukket. Naturudforskning, det er en ting for Bing. Og jeg elsker hindbær. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Whoosh! Rundt om hjørnet, i ro og mag, wusher Bing med hoppeti i dag. Whoosh! Må jeg hjælpe, Flop? Ja, selvfølgelig. Tak, Bing. Du kan sidde her, hoppeti. Er du klar, Bing? Yep. Så er det nu. Nu. Må jeg hjælpe dig med noget mere? Selvfølgelig. Nu har du fået våd numse, fjollet hoppeti. Du kan sidde der. Sok. Klemme, tak. Klemme. Wow. Den kan bide. Tja, klemmer kan godt hapse lidt, Bing. Haps, haps. Haps. Sådan. Åh. Haps, haps. Kom med mig, hoppeti. Se, det der, det er mit røde håndklæde. Det dufter rigtig godt. Hør engang og luk til det, hoppeti. Det dufter godt. Goddag, yndlingstrøje. Goddag. Goddag, stribet sok. Goddag, anden stribet sok. Goddag. Goddag. Hapsene klemmer. Flop. Hoppeti og jeg nåede ikke at sige goddag til min underbukser. Hoppeti. Vush. Goddag, underbukser. Ups. Hvorfor du har snoren så højt op, op, Flop? Tja, vinden er stærkere højt op, op, oppe, Bing. Og så kan vinden hurtigere wushe vores tøj tørt. Se, Flop. Jeg vinden. Ja, det er du. Hoppeti. Vush. Er du okay, Bing? Yep. Hvor er hoppeti? Hoppeti! Lad mig se. Han fløj op. Rigtig højt op. Ja, han fløj meget højt op. Og meget hurtigt. Der er han. Skal vi gå ind og finde ham? Yep. Hoppeti! Hvor er du, hoppeti? Jeg kan ikke finde ham, Flop. Lad os lige tænke. Hvor kom han fra? Han fløj ind af vinduet. Hoppeti! Nej! Nej! Flop! Han er helt beskidt og blaskvåd. Bare rolig, Bing. Det gør ingenting. Hoppeti skal bare i vaskemaskinen. Ikke vaskemaskinen. Det vil han ikke kunne lide. Den drejer for meget rundt. Nå, jamen okay, Bing. Så kan han få et bad her i vasken. Okay. Så skal han have boblen. Ja, god idé. Løb du op og hent bobleanden, mens jeg laver et dejligt varmt bad til Hoppeti. Bare rolig, Hoppeti. Flop skal nok passe på dig. Ja, det lover jeg.
boblen! Jeg kommer nu, Hoppity! Vi skal nok få dig ren igen! Her er boblen! Kom så, Hoppity! Det er tid til et skumbad! Perfekt! Helt perfekt! Se, Flop! Han har fået en boblehat! Åh, ja! Glem nu ikke at vaske sin øre, Hoppity! Er han ren? Jep! Helt ren! Tør! Hoppity! Han er stadig våd, Flop! Ja, det er han, Bing. Der går et stykke tid, før Hoppity er helt tør. Vinden kan vushe Hoppity tør! God idé, Bing. Lad os tage Hoppity med udenfor. Ja, kom så, Hoppity. Og også dig, Flop. Så skal der vushes. Okay. Klar, parat. Vush! Åh, han er stadig lidt våd. Yep, der går lidt tid, før han bliver tør. Du er nødt til at vushe op, op, op. Hvor vinden blæser, Hoppity. Ja, god idé. Han skal ikke op på tørresnoren, men de hapsende klemmer. Ah, se. Hoppity har ikke brug for hapsende klemmer, Bing. Nå, nej. Min underbukser. Hoppity kan vuske dig op i min underbukser. Lige præcis. Er du klar? Yep. Hoppity, whoosh! Nu er han vushet højt op. Rigtig højt op, Flop. Mm-hmm. Og nu kan han blive helt tør. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Woosh! Jeg hjalp Flop med vasketøjet, og Hoppity lavede et kæmpestort woosh. Og han vuschede lige ind i vasken, og så blev han helt beskidt og våd. Så vi gav ham et dejligt skumbad. Men det gjorde ham bare endnu mere våd. Så vi hjalp Hoppity med at vuske op med tørresnoren. Så han kunne blive helt knastørt oppe i vinden. At vuske, det er en ting for Bing. Jeg elsker Hoppity. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing! Hej så, Pando! Der er en, der har travlt. Bing? Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Mælkebøtten. Rundt om hjørnet i ro og mag finder Bing noget til Sula i dag. Det er gule blomster. Det er mælkebøtter. Mælkebøtter. Se, der er mange mælkebøtter. Ja, nemlig. Kan vi tage et billede, Flop? Ja, god idé. Okay, Bing. Sig gulerod og appelsin. Gulerod og appelsin. Må jeg se det? Ja. Må jeg tage et billede? Ja, gør det bare. Se gulerod og appelsin, mælkebøtte. Må jeg plukke den? Ja da. Gider du holde den, Flop? Se gulerod og appelsin. Gulerod og appelsin. den her er også flot, Flop. Og den der. Se lige den her. Hvad er det, Flop? Ah, det er også en mælkebøtte. Kan du se, at den vokser på den samme plante? Wow. Den er blød. Nu gik den i stykker. Det er dens frø. De sidder klar til at flyve afsted. Frø? De flyver. Yep, det er det, der er meningen, Bing. Vinden hjælper dem med at flyve afsted. Og der, hvor de lander, bliver de til nye mælkebøtter. Nå, lad os finde nogle flere. Jeg vil gerne prøve det igen. Ja.
Farvel, frø. Jeg fik den til at flyve. Det gjorde du. Jeg vil gerne få flere til at flyve. Hej, Sama. Ja, selvfølgelig. Hej, Sula. Hej, Flop. Er Bing hos dig? Ja, det er han. Bing. Yep. Sula vil snakke med dig. Sula, jeg har fundet en mælkebøtte. Den er blød og flyvsk. Og den er frør. Må jeg også få en, Bing? Selvfølgelig, Sula. Jeg tager en med til dig. Yeah. Og så kan du flyve med den. Flyv! Farvel, Sula. Farvel, farvel, Sula. Se, Bing. Jeg tror, det er den sidste, der er. Så den til Sula. Forsigtig, Bing. Du må ikke få den til at flyve endnu. Det blæser. Nej, vind. Du må ikke flyve Sulas mælkebøtte. Der er langt derhen, Flop. Du skal nok klare det, Bing. Se, Flop. Jeg får den ikke til at flyve. Det er flot, Bing-kanin. Nej. Der er stadig masser af frø til Sula, Bing. Vi er der næsten. Ja, nemlig. Hejsa! Hejsa, Sula! Jeg har taget mælkebøtte med til dig. Må jeg også, Bing? Nej. Du skal komme ned til mig og flyve den. Okay, jeg kommer nu. Tak. Jamen, hvem har vi dog her? Hej, Amma. Jeg kommer ud nu. Okay. Hvad har du taget med, kanin? Jeg har taget en... Bing! Sula! Se! Nej! Jamen dog... Det var din mælkebøtte, Sula. Nu er alle frøen flot væk. Jamen dog. Jeg gik hele vejen, helt deroverfra. Og så tog jeg den med helt herover. Og du klarede det flot, Bing. Jeg ville have vist dig den først, og så kunne du få den til at flyve. Jeg ved godt, du er skuffet, Bing. Men Sula gav dig et kram, fordi hun var så glad for at se dig. Det ved jeg godt. Se, Bing. Frøene flyver op og op. Hvor flyver de hen, Amma? Ja, det kan være, at de flyver rundt om hjørnet. Men det kan også godt være, at de flyver helt hen til parken. Helt hen til Bings have? Ja, Sula. De kan flyve helt hen til Bings have. Og så bliver de til nye mælkebøtter. Nå. Farvel, farvel, kære mælkebøttefrø. Flop. Jeg tog jo nogle billeder. Nå, ja. Se, Sula. det er jo dig, Bing. Og det er Flop. Se, der er en mariehøne. Den så jeg slet ikke. Se, den her ligner din på en prik, Sula. Den er flot. Den er virkelig smuk. Mange tak, Bing. Hej. Vi fandt nogle gule blomster, og Flop sagde, at det var mælkebøtter. Og pludselig så jeg en blå en. Det var frø. Og man kan flyve dem afsted, ligesom vinden. Så jeg tog en med hen til Sula. Men hun gav mig et kram. Og så flår alle frøerne pludselig væk. Og det var ikke meningen. Men det er okay, fordi de lander et nyt sted. Og de bliver til nye mælkebøtter. Mælkebøtter. Det er en ting for Bing. Flyv! Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, der er en, der har travlt. Bing. Er du
du okay, Bing? Ja, han er okay. Bing. Katte. Rundt om hjørnet i ro og mag, møder Bing en ny ven i dag. Hop, hop, hop. Flop, det er Arlo. Mm. Se. Hej med dig, Arlo. Hej, Arlo. Miau. Oh, han siger goddag, Flop. Ja, han siger goddag. Hvor løb han hen, Bing? Jeg tror, han leger gemmeleg. Ah. Arlo leger altid gemmeleg. Miau. Hej så, Arlo. Du gemmer dig. Miau. Arlo. Åh, der er han jo. Arlo. Han kan godt lide at blive ævet. Er det ikke rigtigt, Arlo? Han siger ja. Ja, det gør han. Nå. Arlo. Hvor er du? Måske er han henne på bænken. Der kan han godt lide at ligge. Okay, så lad os gå hen til bænken og kigge. Han er henne på bænken. Det var det, jeg sagde, Flop. Du ved lige, hvad Arlo kan lide, Bing. Han kan godt lide at sove på bænken. Og han kan virkelig godt lide, når man gør det her. Se. Aha. Ja, det der kan han godt lide. Lyt en gang. Han spinder. Det betyder, at han er glad. Åh. Jeg tror måske, at han sover, Flop. Åh, ja, det gør han. Skal vi lade ham sove, Bing? Ja. Sov godt, Arlo. Farvel, farvel, Arlo. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Se, der er Arlo igen. Jeg kan se hans hale. Men Arlo er også derovre. Tja, hvis det ikke er Arlos hale. Hvis hale er det så? Åh, det er en ny kat. Hej så, ny kat. Han vil også meget gerne have gemmeleg, Flop. Åh, jeg kan ikke finde ham, Flop. Jeg vil bare gerne lege. Det ved jeg godt, Bing. Den her kat kender dig jo ikke endnu. Når han kender dig, så vil han måske lege. Der! Det er han jo! Ja. Han vil jo gerne lege med mig! Okay. Kat! Forsigtig, Bing. Husk nu, den her kat kender dig ikke, og du kender ikke den. Nu gik han. Måske er han bare genert, Bing. Det er ikke alle katte, der er ens. Kom frem, kat! Jeg vil gerne være din ven. Kat! Så. Kat! Hej, stop, kat. Bing! Er du okay, Bing? Flop! Han sagde til mig. Lad mig se. Rev han dig? Nej, han sagde ligesom en tiger. Hvorfor gjorde han det? Jeg vil bare gerne være hans ven. Tja, han kender dig jo ikke, og du kender ikke ham. Så måske blev han bare forskrækket. Men Arlo siger aldrig. Nej, men Arlo kender dig jo, Bing. Hej så, Panto. Jamen dog, hvad der sket, Bing? Det var en kat, der skræmte mig. Nej. Det var da ikke Arlo, var det det? Nej, Arlo er min ven. Det var en ny kat. En, vi ikke har set før. Hvordan så den ud, Bing? Ligesom Arlo. Men med et hvidt ansigt. Nå, det er Missa. Ja, Missa. Det er naboens kat. Nå, men jeg kan ikke lide den kat. Måske er der noget, du ikke ved om Missa, Bing. Kom med, så skal du se. Går du også med, Flop? Selvfølgelig. Vi skal være meget stille. Der er killinger, Flop! Hvor er de bare små.
Det er Missers babyer. Og hun er deres mor. Selvfølgelig. Misser er en pige, ikke en dreng. Åh, Missers killinger. Se, de har alle sammen forskellige farver. Yep. Der er en brun en og en sort en. Og en orange en. Åh, hejse Misser og hejse Missers killinger. Måske var det derfor, hun væste Adderping. Hun beskyttede sine killinger. Og hun vidste ikke, at du var hendes ven endnu. Hør en gang, Flop. Hun spinder. Ligesom Arlo. Hej. Jeg så Arlo, og vi lavede gemmeleg. For han er min ven. Og pludselig så jeg en ny kat, der hed Misser. Men hun kendte ikke mig. Så hun blev bange, og så sagde hun... Og så blev jeg bange. Og så viste Pando mig hendes babykillinger. Og det var derfor, at hun ikke ville lege og blive min ven. Men måske en dag kan Misser og jeg også lege gennem lege. Katte, det er en ting for Bing. Miau. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Juhu! Han er okay. Bing. Plastre. Rundt om hjørnet i ro og mag, leger Bing og Coco i dag. Okay. Må jeg få mere klisterbånd, Flop? Ja, værsgo. Det klistrer. Det klistrer. Må jeg få mere? Ja. Oh, Charlie. Du er fjollet. Coco. Er du okay? Jeg skar mig i fingeren. Det bløder. Jamen dog, Coco. Du skar dig på papiret. Det gør ondt. Ja, det kan godt gøre ret ondt. Men det fikser vi. Jeg vil have plaster på. Au, au. Hold fingeren i ro, så finder jeg et plaster. Stakkels Coco. Nå, Coco. Hvilket plaster vil du have på? Det lilla, tak. Må jeg få det orange på? Ja. Nej, Bing. Man må kun få plaster på, hvis man er kommet rigtigt til skade som mig. Det har Coco ret i. Plasterne skal kun bruges, når vi har brug for dem, Bing. Sådan. Hvordan føles det? Tja, det gør stadig ondt, men det hjalp en lille smule. Mange tak, Flop. Stakkels Coco. Jeg kan ikke lave mere kunst lige nu. Jeg skal hvile min finger. Jeg kan være sygeplejerske, Bing. God idé. Se, Charlie. Skynd dig. Jeg har brug for dig, sygeplejerske, Bing. Fortæl mig, hvor er det, der går ondt? Her. Du er altså virkelig tapper. Det ved jeg. Charlie! Shh. Jeg skal lige lytte. Nu skal jeg tage din temperatur. Au, Bing! Undskyld. Og vær forsigtig med Kokos finger, Bing. Okay. Den er 16:00. Det er jo det, klokken er, Bing. Nej, Charlie. Den bruger man til at banke på knæ. Her. Godt. Sig boing. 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 Godt. Nu har du det meget bedre. Nu er det min tur til at være sygeplejerske. Så kan du være patienten. Okay.
Okay. Du skal ligge der, for du er meget syg. Må jeg få et plaster på? Nej, Bing. Du må kun få et på, hvis du virkelig har brug for det. Du må ikke spise det, Charlie. Men lad os finde noget til dig, som du må spise. Aftale? Kom så. Nå, fortæl mig, hvor det gør ondt. På min arm. Det gør meget, meget ondt. Må jeg så få et plaster på? Åh, nej. Du lyder meget syg, Bing. Jamen, må jeg så få et plaster på? Godt. Lad os se. Nej. 400 millioner grader. Jamen, så har jeg virkelig meget brug for et plaster. Kom nu. Okay. Nej, beklager. Der er ikke nogen plaster i den her. Vi kan lave et med det her klisterbånd. Okay, Bing. Sådan. Jeg har fået plaster på. Bing, jeg har ikke sagt, du har fået det bedre. Se, Flop. Ja. Jeg har også fået plaster på. Vi har selv lavet det med klisterbånd. Ja, det kan jeg se. Men det kilder altså også lidt. Det er fordi, det ikke er et rigtigt plaster, ligesom mit. Er du okay, Bing? Jeg kan ikke lide at have det på, Flop. Det klør rigtig meget. Vil du ikke tage det af? Jeg vil gerne prøve. Au! Det må du undskylde, Bing. Det kan godt gøre ondt, når man fjerner klistrede ting. Jeg gør det. Jeg er sygeplejerske. Nej! Jeg vil selv gøre det. Okay. Er du sikker, Bing? Jeg vil gerne hjælpe. Jeg kan godt selv. Jeg kan ikke få det af min arm. Tja, måske kan du hive armen af plastret i stedet. Hvordan? Vi er nødt til at øve os først. Ræk dine arme op, ligesom en fugl. Og bask så med dem. Godt. Op og ned. Sådan. Op og ned. Og ned. Og ned. Op og ned. Og ned. Godt. Den her gang holder jeg fast i plastret. Op. Og hurtigt og ned. Flop! Jeg klarede det! Må jeg se? Det er en smule ømt, Flop. Jeg ved, hvad der kan hjælpe. Det her har jeg lært over på min skole. Her. Det tror jeg vil hjælpe, Bing. Hjælp det? Ja. Mange tak, Coco. Det var godt, Bing Kanin. Du var meget tapper. Og mange tak for hjælpen, sygeplejerske Coco. Selv tak, Flop. Jeg er rigtig god til at være sygeplejerske. Coco skar sig i fingeren, så Flop satte et plaster på. Og så fik hun det meget bedre. Og jeg vil også have et plaster på. Så vi lavede et plaster selv med klisterbånd. Men det klød rigtig, rigtig meget. Og jeg kunne ikke hive det af, fordi det gjorde ondt. Så Flop hjalp mig med at tage det af, mens jeg basker som en fugl. Op og ned. Op og ned. Og jeg klarede det. Og nu har jeg det meget bedre. Plastre? Det er en ting for Bing. Men kun hvis man virkelig har brug for et. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Bing? Er du okay, Bing? Ja, han er okay. Bing. Isvaflen. Rundt om hjørnet, i ro og mag, er Bing på vej hen i parken i dag. Goddag, Arlo. Arlo har det varmt. Han har fundet et dejligt køligt sted i skyggen. Tror du, det er dejligt at ligge der? Flop, det er Jilly. Må jeg ikke nok få en is, Flop? Så er du sød. Ja, hvorfor ikke? Kan jeg vide, hvor hun er? Der er hun. Jamen så kom der. Goddag, Popsi. Skynd dig, Flop. Kom nu.
Der bliver snart grønt igen. Kom nu, grøn lys. Vi skal over gaden. Vi vil gerne have en is. Hvilken smag har du tænkt dig at vælge, Bing? Lækker gulerod. Mm-hmm. Hvilken smag vil du vælge, Flop? Jeg tror, jeg vil vælge et frugtspyd i dag. Ja. På lang pind med chokoladesovs på. Mm-hmm. Lækkert. Ja, meget. Kom så, lad os gå, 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 gå! Hvor er hun? Lad os prøve at lytte efter. Jeg kan ikke høre hende. Der! Hun er derovre! Kom! Okay. Kom nu! Vi skal have en is! Der er hun! Nej! Se! Beklager. Broen skal have en gang maling, så I må altså gå den anden vej rundt. Men vi vil have en is! Og Jill er lige der! Hun kører snart! Okay. Jamen, så kom da. Gå bare igennem. Mange tak! Det var så lidt. Tak. Nu kører hun igen. Tag det roligt, Bing. Det gør ingenting. Vi kan indhente hende. Okay. Kom så, Flop. Tak igen. Held og lykke. Chili! Vent på mig! Værsgo. Chili. Jeg håber, den smager. Mange tak. Chili! Chili! Hvorfor gør du sådan, Popsi? Nu er jeg med. Der er to kunder mere. Goddag med dig, Bing. Goddag, Chili. Goddag, Chili. Goddag, Flop. I havde nær ikke nået det. Goddag, Popsi. Vi løber efter dig. Ind i parken. Og over broen. Og vi løb. Jamen, vi løb. Så har I da fået varmen. Og I er kommet til det rette sted for at få noget koldt og dejligt. Hvad kunne I tænke jer? Må jeg få en gulerodsis med chokoladesovs, tak? Selvfølgelig. Men først skal du fortælle mig noget meget, meget vigtigt. Skal den være i bære? Eller vaffel? En vaffel med ører. Så gerne, Bing. Chokoladesovs. Værsgo. Et stykke gulerodsis med chokoladesovs i en vaffel med ører. Mange tak. Mums. Nå, hvad siger du, Flop? Et af dine frugtspyd ville være dejligt. Med chokoladesovs på, Flop? Ja, tak. Okay. Et lækkert frugtspyd med chokoladesovs er på vej. Værsgo. Hvor lækkert. Mange tak, Chili. Det var så lidt. Okay, Popsi. Det var vist det. Vi ses snart. Ja, vi gør. Tak, Chili. Ha' det godt. Farvel, Popsi. Farvel, Flop. Farvel, Popsi. nej. Min gulerodsis. Nej. Kan du putte den i igen, Flop? Nej, det kan jeg ikke, Bing. Den ligger jo på jorden og er helt beskidt. Se, det er jeg ked af. Nu er Jilly kørt. Og jeg vil virkelig gerne have min gulerodsis. Den var bare så lækker. Så. Og nu er den helt snavset. Kom, Bing. Her. Vil du være sød at holde det for mig, Bing? Det drøber altså, Flop. Så må du hellere lige slikke på det. Jeg har ikke nogen is længere, og Jill er kørt, så jeg kan ikke få noget. Du har da stadigvæk din vaffel, og det ser også ud til, at du har et frugtspyd. Det er jo dit, Flop. Hvad siger du til at dele det med mig, Bing? Hvad kan du bedst lide? Jeg kan rigtig godt lide bananer. Okay. Her. Tag lidt banan, Bing. Banan, Bing. Hvad med lidt melon? Smager det godt? Mums. Mange tak, Flop.
Jeg kan faktisk også godt lide ananas. Her, værsgo. Mm. Nu er det blevet til en lækker frugtvaffel. Mm. Mums. Mm. Mums. Jeg så chili, så vi løb og løb og nåede det heldigvis lige præcis. Men så tabte jeg min is på jorden, og den blev helt beskidt og ulækker. Og så blev jeg ked af det. Jeg fik ikke en gulerodsis, men Flop lavede en frugtvaffel til mig i stedet. Og det var lækkert. At tabe sin is, det er en ting for Bing. Jeg elsker frugtvafler. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing? Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Showet. Rundt om hjørnet, i ro og mag, leger Bing med sine venner i dag. Kommer jeg! Se lige mig, Flop! Ja! Det er en scene! Ja! Vi kunne lave et show! Ja! God idé! Vi kunne lave show! Vi kunne synge og danse og lave akrobatik og... Hvad er akrobatik for noget? Det er koldbøtter og sådan noget. Nå, det kan jeg gøre! Og jeg kan gøre det her! Gang, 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 gang. Syng en sang i stedet. Okay. Ja, du synger rigtig godt, Pando. Jeg vil gerne synge regnbuens flotte farver. Ja, og så kan jeg danse ballet. Ja! Men vi får brug for et publikum. Jamen, vi kan være jeres publikum, Coco. Ja. Yeah. Men I er jo kun fire. Det er slet ikke nok. Nå, okay. Jeg har det. I kan sidde her og se på Regnbue Famous. Du kan sidde her, og du kan sidde der i vores publikum. Ja, jeg sidder ved siden af dig. Jeg er den ældste, så jeg begynder altså. Og så mig. Og så mig, for jeg er den næstældste. Jeg har ikke lyst til at være den sidste. Ved du hvad, Bing? Det sidste nummer i et show kaldes finalen. Nemlig. Og finalen er meget vigtig. Mm-hmm. Hvor spændende. Mm. Du er finalenummeret. Jeg er finalenummeret. Ja. Yeah. Lad os komme bagved. Kom så. Jeg kommer. Det her hedder bagscenen, og derude sidder publikum. Bagscenen. Skynd dig, Bing. Vi begynder snart. Mine damer og herrer, velkommen til vores show. Yay! Først er det mig, Coco. Yay! Jeg har brug for noget musik. Jeg har musik på min telefon. Du er god til at danse. Det er Chili. Bing. Og Popsi. Goddag, Bing. Chili. Goddag, Chili. Jeg er herovre. Bing. Coco danser. Jeg er godt nok dygtig. Og nu er det Pando. Ja! Yeah! Fra den fjerne Mælkevej ser en stjerne ned til mig. Når jeg linker den til mig igen, når jeg lukker øjet. Du er den næste, Sula. Ja, og så er det mig. Dinga dinga ding, dinga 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 ding. Og nu kommer Sula, der gerne vil. Jeg skal lave akro... hvad er det nu, det hedder? Akrobatik. Nå ja, akrobatik. Sula. Sula. Ta-da! Gør klar. Mange tak, mange tak. Og nu er det tid til finalen. Bing vil gerne synge regnbuens flotte farver. Dejligt. Kom så, Bing. Kom så, Bing.
Kom så, Bing. Kom nu, Bing. Bing. Hvad er der galt med Bing, Amma? Jeg tror, han er en lille smule genert, Sula. En smule, ja. Jeg håber, han kommer tilbage. Er du okay, Bing? Nej. De kigger alle sammen på mig, Flop. Nå ja, for vi glæder os alle sammen til at høre din sang. Bing, vi venter. Du er den store finale. Hør, du behøver ikke synge, Bing. Jeg vil faktisk gerne synge, men jeg har virkelig ikke lyst til at gøre det helt alene. Vil du synge, hvis jeg går med dig, Bing? Okay. Godt. Jamen, så kom. Der er han tilbage. Ja, kom så, Bing. Er du klar, Bing? Værsgo, Bing. Violet synger godt. Hun kan hjælpe dig med at synge. Ah. Mange tak. Okay. Yndlings lille mørkeblå. Jeg kan godt, Bing. Yndlings lille mørkeblå, blå og grøn og siden gul. Alle farverne, de må være i min regnbue. Flot orange og så rød, ligesom solens morgenglød. Alle farver er at skue i min fine regnbue. Ja, det var de. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Vi lavede show i pavillonen. Alle jublede rigtig højt. Og jeg var den store finale. Og det var det sidste nummer showet. Og jeg var helt vildt spændt. Men så kiggede de alle sammen på mig. Og så blev jeg meget generet. Men så holdt jeg op med at være genert, for mine venner hjalp mig. Og vi sang regnbuesang sammen, og alle var helt vilde med den. At synge, det er en ting for Bing. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Ja, han er okay. Bing. Mobiltelefonen. Rundt om hjørnet, i ro og mag, leger Bing med telefonen i dag. Vush! Ja. Mange tak. Okay. Kom så, Hoppeti. Farvel og... Vush! Må jeg lege med din telefon, Flop? Selvfølgelig. Tak. Hvad vil du gerne spille? Hoppeti salathovedspil. Det er mit yndlings. Ja. Det er et godt spil. Sig nu også salathoved, Flop. Goddag, salathoved. Du skal være tættere på, Flop, og tale ind i. Det var tæt på. Man skal være forsigtig med telefoner, Bing. Okay, undskyld. Sig nu også salathoved nu. Goddag, salathoved. Værsgo. Kom og sig goddag til kyllingeuret. Lad os sige goddag til en brølende spand. Nå, Bing. Lad os bære vasketøjet ovenpå.
Salathoved, og jeg vil gerne lege med Hoppety. Okay. Bare husk, du må ikke vusche med telefonen. Fjollet flop. Det er kun Hoppety og jeg, der kan vusche. Okay. Sig goddag til Salathoved, Hoppety. Sig goddag, goddag Salathoved. Goddag, Salathoved. Kom så, Hoppety. Kom så, Salathoved. Kom så, Hoppety. Kom så, Salathoved. Jeg måtte jo ikke vusche med telefonen. Du bliver der, Salathoved. Du bliver der, Hoppety. Vush! Hop, hop. Wee! Vush! Åh! Oh. Salathoved! Salathoved! Åh! Kom tilbage, Salathoved! Åh nej! Den er ødelagt! Nej. Okay, Bing. Så er det frokosttid. Kom så, Hoppety. Bing? Er du okay, Bing? Hvor er telefonen? Det ved jeg ikke. Den er blevet væk. Er den blevet væk? Okay. Hvor kan den mon være? Det er okay, Bing. Det gør ingenting. Vi ringer bare til telefonen, og så kan vi høre den. Det lyder som om, den ligger i køkkenet. Aha. Nå, det var da mærkeligt. Hvad laver den hernede, Bing? Jamen dog. Bing? Bing? Jeg er her ikke. Altså, det der er helt klart dit Bing-formede tæppe. Er du sikker på, at det ikke er dig? Ja. Nå. Okay. Godt. Salathoved virker stadig, Bing. Salathoved virker stadig, Bing. Er du derinde? Ja. Nå, gad vide, hvem der... Salathoved, ved du, hvem der lagde telefonen i skraldespanden? Det var mig, der gjorde det. Ser man det. Hvad skete der, Bing? Du får det nok bedre, hvis du fortæller mig, hvad der skete, Bing. Hoppety og jeg tog Salathoved med ud i haven. Og vi vuschede for tæt på. Og telefonen faldt på jorden og knækkede. Nu er jeg med. Det der med at vusche tæt på en telefon er ikke så smart, vel? Nej. Og fordi den var gået i stykker, lagde vi den i skraldespanden. Og jeg havde ikke lyst til at fortælle dig det. Undskyld, Flop. Tja, jeg er glad for, at du fortæller mig sandheden, Bing. Det er slet ikke rart at have det på den måde, som du havde det, da du sad under tæppet, vel? Nej. Kan du ikke lave den, Flop? Nej, det kan jeg ikke, Bing. Vi må tage den med ned i butikken. Og så kan de måske lave den. Du skal nok blive lavet i morgentelefon. Du skal nok blive lavet i morgentelefon. Og jeg vusher ikke tæt på dig igen. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Jeg lavede med det talende Salathoved på Flops telefon. Sådan her. Og man må ikke vusher med en telefon. Så vi lagde den ned på bordet. Men bang! Den faldt ned og gik i stykker. Så Hoppety og jeg lagde den i skraldespanden. Og det var svært at fortælle det til Flop. Og jeg havde det rigtig dårligt. Selvom noget går i stykker, så er man nødt til at fortælle sandheden. Så Flop ved, hvad der skete. At fortælle sandheden, det er en ting for Bing. Og nu har jeg det ikke dårligt under tæppet længere. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag,
Charlie. Hej, Ben. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Legetøjsfesten. Rundt om hjørnet i ro og mag skal Bing og Pando hen til Sula i dag. Miau, miau. Sula, det er mig. Og mig. Bing. Hobbity er hos. Jeg er hos. Og hejsa. Hejsa. Hejsa, Amma. Hej, Sula. Og hvem har vi så her, Pando? Det er Bulla Baloo. Hvor er han bare kær? Kan han tale? Ja da. Han siger, at han kan lide dig. Kom indenfor, Pando. Kom med, Bing. Hobbity. Bing, du må ikke skræmme Bulla Baloo. Han er nemlig meget lille. Okay. Kom så. Ja. Kom så, Bulla Baloo. Kom så, Hobbity. Flodhest, du har fået gæster på besøg. Hobbity siger, goddag med dig, fe flodhest. Goddag, Hobbity. Han siger, at han kan lide dine vinger, fe flodhest. Nå. Ups. Bing. Undskyld. Vi kan holde en fest. Og du er inviteret. Og du er inviteret. Nå, han siger, han gerne vil med. Kæ. Mums, mums. Vi skal fastdække bord, så kan vi spise. Nå, du skal så her, Hobbity. Her er nogle tallerkener. Nå, tak, Sula. Må jeg få den tallerken? Vær så god, Pando. Bing, der kan du altså ikke sidde. Jeg skal sidde her, fordi feflodhesten skal passe på Bulla Baloo. Han er nemlig lille. Okay. Lige et øjeblik. Man skal altså have en kop te først. Vær så god, Hobbity. Det smager dejligt. Jeg har altså ikke hældt det i koppen endnu. Nå. Noget til dig, og noget til dig, og også noget til mig. Det smager dejligt. Det smager dejligt. Og så er der dejlig kage til Bulla Baloo. Han siger mange tak for kage. Nam, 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 nam. Hobbity vil også gerne have noget kage. Ja, men så skal han også sidde pænt, Bing. Okay. Her, værsgo, Hobbity. Mange tak. Nam, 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 nam. Og et stykke til mig. Nam, nam, nam. Det er en rigtig dejlig kage. Vush. Kunne du lide din kage, Bulla Baloo? Han siger ja. Vil du gerne have mere? Ja. Jamen så værsgo, Bulla Baloo. Nam, nam, hey, nam, nam, nam. Hvorfor må Bulla Baloo få to stykker kage? Fordi han er meget sulten, Bing. Se. Men det er ikke fair. Hobbity fik kun et stykke. Niu. Hey, det er Bulla Baloos kage. Bing, hold op. Nam, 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 det er nam, din nam, kage, Bing. Fush. Hobbity er ikke længere velkommen her til min fest. Hey, giv mig Hobbity. Han er altså ikke din. Nej, Hobbity har været meget uartig. Amma! Flår op! Yeah. Amma! Yeah. Bing, han skubbede mig. Sula tog Hobbity og lagde ham i en kasse. Hobbity var uartig. Men du kan ikke mærke det. Så. Lige et øjeblik. Hvad skete der, Pando? Bing tog et ekstra stykke kage til Hobbity. Ja. Okay. Og så sagde Sula, at Hobbity var uartig. Nå. Så derfor lagde hun ham ned i en kasse. Mm-hmm. Uh-huh. Og så skubbede Bing Sula. Nå, ja. Det kan jo sagtens ske, at man bliver vred. Men det nytter ikke noget, at man skubber Bing. Og det nytter heller ikke, at man tager nogle andres legetøj. Jamen. Nå, hvad med at I to siger undskyld til hinanden? Jeg vil ikke sige undskyld. Det vil jeg heller ikke. Nå. Hvor skal vi dog gøre alt den her vrede? Følg med.
Kan I se de her skyer? Mm-hmm. Nå, du skal vælge en sky, Sula. Den der. Så er det dig, Bing. Okay. Den der. Okay. Nu skal I puste al jeres vrede op til skyerne. Kom så. Så puster vi. Det var bedre. Sådan. Bare bliv ved. Jeg vil gerne puste til den der lille ski. God idé, Panto. Ja, nemlig. Sådan. Så, nu slap vi af med al den vrede. Farvel og vrede! Du må undskyld, at jeg skubbede dig, Sula. Hobbity siger også undskyld. Ja, undskyld, Bing. Og undskyld, Hobbity. Det var flot. Bulabaloo siger, lad os komme tilbage til festen. Ja! Yeah! God idé! Sula, Pando og jeg holdt en legetøjsfest. Men Bulabaloo fik mere kage end Hobbity. Og det var jo ikke fair. Så Hobbity, han tog bare kagen, og Sula sagde, at han var uartig. Og så tog hun Hobbity, og det gjorde mig meget vred. Så jeg skubbede Sula, og så blev Sula også vred på mig. Men Amma, hun viste os, hvordan man puster al sin vrede op i skyerne. Og så var vi lige pludselig ikke vrede mere. At puste sin vrede væk, det er en ting for Bing. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Der er en, der har travlt. Bing? Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Æggehoveder. Rundt om hjørnet i ro og mag, der laver Bing æggehoveder i dag. Okay, alle sammen. Hvem er klar til at lave noget helt særligt i dag? Det er jeg! Hvad er det der, Amma? Det er et æggehoved. Sådan er vi at have. Også mig. I skal alle sammen lave sådan et. Er det græs? Nej, Pando. Det hedder karse. No. Man kan spise det. Det vil jeg gerne. Flop har klippet æggehovedets hår. Det smager dejligt. Prøv at smage. Mums. Mm-hmm. Jeg kan godt lide det. Jeg kan også godt lide det. Føj! Pando. Okay, godt så. Når nu I skal lave jeres eget, så skal I først give jeres æg et ansigt. Okay. Flot. Jeg vil lave et glædeæg. Han skal hedde Ægge. Og jeg vil kalde dig Skalle. Min bliver et monster. Han skal hedde... Wow! Min skal hedde Sula, fordi hun ligner mig på en prik. Hvorfor har Ægge ikke noget hårflop? Det gror ikke, før man har plantet frøene, Bing. Nå. Her. Det er en klump fugtigt vat, som I skal lægge ind i jeres æggehoved. Ind med dig. Okay. Yeah. Er I klar til at gro noget hår? Hold hånden frem. Men det der er jo frø. Det er det nemlig, Sula. Og dem skal I lægge ned i ægget. Ja, de her små frø skal virkelig på arbejde. De skal bruge lang tid på at blive til et flot æggehår. Her skal I se, for... Ups, I skal nok blive til rigtig flot hår. Det vokser altså ikke, Amma. Det vokser ikke lige med det samme, Bing. Det tager mindst en uge, før jeres æggehoved har lige så langt hår, som mit æggehoved havde. Hvor lang tid er en uge? Det er, når man har sovet 7 gange. Syv? Men det er meget lang tid, Amma. Ja. Frøene skal bruge 2 ting, så de kan vokse. Masser af lys og masser af vand. Så, nu sætter vi dem her i vindueskarmen. Og så vander vi dem hver eneste dag. Jeg har ikke lyst til at vente til, at jeg sover 7 gange. Nej,
Men du kan allerede se, at der er sket noget, når du har sovet én gang, Bing. Nå. Okay, æggehovedmager. Så er det legetid. Woohoo! Yay! Åh, så skal vi lege teselskab, Amma. Kom så. Nu har jeg det. Er du okay, Bing? Jeg ligger og sover, så ægges hår vokser ud. Lad os gå hen og kigge. Ægge! Åh. Man skal vente på, at håret vokser frem, Bing. Men jeg har sovet en gang. Åh, Bing. Jeg ved godt, det er svært at vente. Men man bliver nødt til at sove rigtigt derhjemme. Amma, må jeg gå udenfor og lege? Det var da en god idé. Kom så, Bing! Kunne I tænke jer en kop te, Amma og Flop? Åh, ja, tak. Det lyder dejligt. Kom med mig, ikke? Der er masser af sol herude. Ægge, du kan jo også få mere vand. Hvad laver du, Bing? Abbe sagde, at ægge skal have masser af vand, for at håret gror. Så nu får jeg det til at gro. Nå. Nu kommer der mere vand, ægge. Nej. Ægge. Nej. Er ægge okay? Jamen dog. Nej. Bing har ødelagt sit æg. Hvordan gik det dog til? Jeg prøvede bare at få ægges hår til at gro hurtigere. Stakkels ægge. Ja, jeg gav ham masser af vand med haveslangen. Måske så gav du ham for meget vand, Bing. Ja, kan vi reparere ham, Amma? Det kan vi ikke, Bing. Han er for ødelagt til at blive repareret. Ægge er ødelagt, men det er frøene ikke. Må Bing lave et nyt æggehoved, Amma? Vil du gerne det, Bing? Ja, tak. Okay. Yay! Så kom du her. Kom så, Bing. Så. Jeg har ikke nogen æggeskal. Jamen, du kan bruge den her, Bing. Nå. Du kan tegne på den anden side. Ja. Se, Flop. Det er ægge. Nå. Hejsa, ægge. Her er nogle frøægge. Skal vi sætte ægge over til de andre æggehoveder? Ja. Så kom med. Her skal du se, ægge. Så er du sammen med dine venner. Hvad er det der, Amma? Ja, lad os se en gang. Det er et skilt, hvor man kan se, hvor mange dage det tager for æggehoderne at få hår. Nå! Så kan I male et nyt æg hver dag. Ja, du kan male det første æg, Bing. Så. Vi ses i morgen. Det var flot, Bing Kanel. Jeg lavede et æggehoved, der hed ægge. Men jeg havde ikke lyst til at vente til at sove 7 gange, før jeg fik grønt hår. Så jeg gav ægge alt for meget vand med haveslangen. Og så blev han helt ødelagt. Og det var slet ikke det, der skulle ske. Men jeg lavede en ny ægge. Og den her gang, der ventede jeg til at sove 7 gange. Og så havde han fået hår. At lære at vente, det er en ting for Bing. Se lige hans hår. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing? Er du okay, Bing? Ja, han er okay. Bing. Wuff. Rundt om hjørnet i ro og mag, kaster Bing og Flop med bold i dag. Grib, Flop! Godt grebet, Flop! Værsgo. Rigtig flot. Ups. Flop! se, Flop! En vovse! Goddag, hund!
Kom tilbage, Vovse. Der er han. Vent lige et øjeblik, Bing. Vi ved jo endnu ikke, om det er en venlig hund. Nogle hunde kan godt være lidt biske. Men han har jo min bold. Yep. Og vi skal nok få den tilbage. Vi skal bare lige blive venner med ham først. Hvordan? Hvad med, at jeg bliver venner med ham først? Og så kan du gøre som mig. Okay. Først holder man sin hånd frem foran den, ja, så vorsen kan snuse til dig. Han slikker på dig, Flop. Se, han lover med halen. Det betyder, at han er glad. Nå, gå så over og blive venner med ham, Bing. Ja, sådan. Hold den ene hånd frem. Han snuser til mig, Flop. Det kilder. Det er sådan, hunden viser, at de kan lide en, Bing. Han synes, jeg smager godt. Må jeg så af ham nu, Flop? Ja, men forsigtigt. Hvor er han bare blød. Ja. Hvad hedder han? Det ved jeg ikke, Bing. Lad mig se. Nej, ikke noget navneskilt. Er han blevet væk, Flop? Måske. Jeg kan ikke se nogen, der leder efter ham. Kan vi beholde ham? Altså, nej. Men vi kan passe på ham, indtil hans ejer kommer tilbage. Han vil gerne lege med bolden. Ja. Den er helt ulækker. Nå, det gør ingenting. Vi vasker bare hænder senere. Godt grebet, Vovse. Kom så. Hent dem. Dygtig, Vovse. Ja. Du er hurtig. Han er hurtig, ja. Han greb den ikke, Flop. Hvad laver han? Jeg tror, han prøver at snuse sig frem til bolden. Han lugter sig frem til den, Flop. Ja, han gjorde. Hvor blev han af, Flop? Lad os se efter. Okay. Han fandt bare min bold. Yep. Men han har også nået noget andet. Føj, Vovse. Se lige, hvad du har gjort. Alle laver jo stort, Bing. Ikke midt i parken. Jo, han gør. Vi skal finde skraldespanden til hundehømhømmer. Der er en tegning af en hund på den. Der. Jeg har fundet den. Aha. Du lavede en hundehømhøm i parken. Kom så, Vovse. Det er ulækkert. Når man har en hund, skal man tage sig af alle de ulækre ting, og ikke kun de sjove ting, Bing. Du skal i hvert fald have vasket din hænder, når vi kommer hjem, Flop. Ja, det skal jeg. Kom her, Vovse. Han elsker mig, Flop. Ja, det gør han. Og jeg elsker også ham. Kan vi beholde ham nu, Flop? Beklager, Bing. Han er stadig ikke vores hund. Solskin! Det er Chili. Goddag, Chili. Goddag. Det ser ud til, at han hedder Solskin, Bing. Men jeg vil jo gerne beholde ham, Flop. Han er min ven. Jeg vil ikke have, at han går. Det ved jeg godt, Bing. Hej med dig, Bing. Goddag, Popsi. Og goddag, Flop. Og goddag. Har I to passet på Solskin? Ja. Ja, vi har. Og Solskin elsker mig. Ja, det kan jeg se. Ved du hvad? Hun er Popsis søster. Solskin er en pige, Flop. Ja, det er hun. Dygtig pige. Popsi og jeg passer Solskin hver tirsdag. Jeg elsker hende. Ja, hun er en dejlig hund, ikke sandt? Men hun er også en lille smule fræk, når hun sådan render på eventyr alene. Det kilder. Du har hundetække, Bing. Ja. Flop samlede hendes hømhøm op, og jeg lærte hende at gribe bolden. Sådan her. Solskin vil kun lege med folk, hun rigtig godt kan lide. Har du lyst til at lege med hende i næste uge, Bing? Ja.
det vil jeg gerne. Sikke en god idé. Mange tak, Jenny. Kunne du tænke dig at holde hendes snorbille på vejen tilbage til min isbil? Ja. Kom så, Popsi. Jeg skal lege med solskæt igen på tirsdag, Flop. Ja, du skal. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Og jeg er rigtig glad for solskin. Jeg så en vorse i parken, og hun hed Solskin. Man skal lade en hund snuse til en, før man kan blive venner. Og så kan vi lege sammen. Hun lavede en stor høm-høm. Føj, jeg elsker hende, og jeg vil gerne beholde hende. Men så kom Chili og sagde, at Solskin er Popsis søster, og at hun skulle have hende med hjem. Og så blev jeg ked af det. Men Jilly sagde også, at jeg gerne må lege med solskin på tirsdag, fordi jeg er hendes nye ven. Hunde, det er en ting for Bing. Og jeg går til at passe på solskin. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Goddag. Der er en, der har travlt. Miau. Bing? Er du okay, Bing? Ja! Han er okay. Bing. Frokost. Rundt om hjørnet, i ro og mag, der nyder Bing sin frokost i dag. Det er et pastahus. Et pastahus. Så er det din tur, Flop. Nu er det en pastabåd. Det er en pastabåd. Den er flot. Se nu her. Det er det store blå hav. I har lavet vores frokost om til et billede. Der sad I noget tilbage, Amma. Mange tak, Bing. Hvad skal jeg spise, Amma? Ja. Vi skal have piske, plaske, pasta. Ja. Det er min yndlingsret. Hvad plaske, plaske, pasta? Det hedder piske, plaske, pasta, Bing. Det er pasta med ærter og gulerødder, og det smager dejligt. Det lyder dejligt. Må vi op til? Ja, selvfølgelig. Yay! Det kan være mine kokke. Hvad er en kok? En kok er sådan en, der er rigtig god til at lave mad. Jeg er god til at lave mad. Nå, kære kokke. Først skal jeg lige se jeres beskidte og mudrede hænder. Jamen dog. De skal lige vaskes, før vi kan begynde at lave mad. Okay. Piske, piske, plaske. Piske. Så er det din tur, Sula. Nå. Piske, plaske. Er kokkene klar? Vi er klar. Så er det gulerods tid. Gulerødder er bare min yndlingsgrøntsag. Sula, du kan være gulerodsvasker. Yeah. Og så Bing, du kan tage dem derhen, hvor de skal skrælles. Ja, okay. Her er en knasende gulerod. Ja, det flasker godt nok meget. Mange tak. Og den her er den mest orange. Aha. Og her kommer en mere. Det var fint. Hvad skal vi så? Nu skal vi i gang med ærterne. Amma, det her er ikke ærter. De er sad inde i bælgen. Sula, har du lyst til at vise Bing, hvordan vi får ærterne ud af bælgen? Selvfølgelig. Man gør sådan her, Bing. Man skal trykke på den, og så siger den plop. Og så plop, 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 plop. Prøv lige at se ærterne. Wow. Den her var ved at stikke af. Plop. Plop, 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 plop. Hvor er I gode til at ploppe, kokke. Hvad skal vi så med? Ja, det er tid til at dække bord. Kom så, Sula. Ja, okay. Det her er min plads, køkkenchef Bing. Må jeg godt sidde her, køkkenchef Sula? Ja, det må du, køkkenchef Bing. Okay, kom så, Bing. Vi mangler stadig bestikket. Sådan der. Og den der skal ligge der. Så. Amma, må vi gerne have nogle blomster? Ja, I kan plukke nogle ude på altanen. Ja, kom så, Bing. Lad os finde nogle orange blomster. Det bliver fint.
Se, vi har plukket stemmer og blomster. Ja. Okay, så er frokosten næsten klar. Skal vi se at få vasket de hænder, hva'? Okay, kom så, Bing. Nu skal vi vaske hænder. Piskeplaske, piskeplaske. Plis, plis, plas. Så er vi klar. Og hvad er I så klar til? Pliskeplaskepasta! Det ser lækkert ud. Så er der serveret. Se. Hvad er der galt, Bing? Jeg kan ikke lide det. Hvorfor kan du ikke lide det, Bing? Det hele er blandet sammen. Men du kan da godt lide gulerødder, Bing. Og ærter og pasta. Ja, det kan jeg. Men jeg kan ikke lide, når det bliver blandet sammen. Nu er jeg med. Tag det roligt, Bing. Det er din frokost, og du skal have det, som du godt kan lide det. Her skal du se, kanin. Hvad skal jeg bruge den til? Det er sådan en ublander. Den er fin, Amma. Gulerod. Jeg kan ublande min gulerødder, min ærter og min pasta. Må jeg også bære min ublander, Amma? Ja. En ekstra ublander. Den er på vej. Her skal du se. Okay, I skal begynde med gulerødderne. Er I klar? Ja! Gulerød. Det her er en god ublander, Amma. Gulerød. Ja. Nu er min gulerød helt ublandet. Så, nu skal vi til ærterne. Okay. Ært. Sådan der. Nu er min ærter helt ublandet. Og nu skal vi til pastaerne. Pasta. Pastaerne er allerede blevet ublandet. Jeg kan ikke lide, når det er ublandet. Så kan du jo bare blande det hele sammen igen, Sula. Nå ja! Lige præcis. Det smager dejligt. Du er dygtig, Bing-kanin. Og du er også dygtig, Sula. Vi hjalp mamma med at lave frokost. Og vi vaskede gulerødderne, og vi ploppede ærterne. Og jeg troede altså, at jeg godt kunne lide pliskeplaskepasta. Men det kunne jeg ikke. Fordi min ærte og min gulerødder og min pasta var helt blandet sammen. Så Amma hentede en stor ske, og så ublandede vi det hele. Og det smagte vildt lækkert. Sula kan godt lide pliskeplaskepasta på en måde, og jeg kan godt lide den på en anden måde. Men det er helt okay, for man kan spise det, som man bedst kan lide det. Frokost, det er en ting for Bing. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Min. Rundt om hjørnet i ro og mag. Har Bing været på stranden i dag? Det var helt fedt. Fantastisk. Synes du ikke, Pando? Det må vi gøre igen. Se! Farvel, Bus! Vi ses, Bus! Jeg var vild med at være på stranden. Også mig. Skal vi tage på stranden igen en anden dag? Det vil jeg meget gerne. Farvel, Bing. Pando, du kan ikke gå hjem endnu. Mm-hmm. Din Bulabalu ligger hjemme hos mig. Bulabaloo! Du får brug for Bulabaloo, for det er ved at være sengetid. Bulabaloo! Bulabaloo! Er du der? Hvor er du? Sådan der. Der er du. Lad os vise Bulabaloo alt det, vi har fundet. Ja! Se, Pando! Min skaller! Hvad siger du til en kop te, Padgett? Ja, tak, Flop. Jeg kan godt lide den her. Men jeg kan allerbedst lide den her. Den fandt jeg. Det er min. Du må godt få den her. Det ligner en gulerod. En gulerodskonkylie. Nam, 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 nam.
En til mig, mm-hmm. og en til dig. En til dig. En til mig. Og en til mig. Og en til dig. Og en til mig. Flop, kom og se. Jeg har en stribet konkylie. Hvor er de flotte. De dufter præcis ligesom havet gør. Måske lyder den også præcis ligesom havet. Fjollet flop. Der er ikke noget hav inde i den. Prøv at høre. Jeg kan godt høre havet. Må jeg høre flop? Selvfølgelig. Jeg kan også godt høre det. Hør en gang. Ja. Pando, er du træt? Nej. Lad os lege gemmeleg. Ja. Men det er jo næsten sengetid. Og bare en omgang. Så en enkelt omgang da. Jeg gemmer mig. Så finder jeg dig. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, 8, 9, 10. Nu kommer jeg. Jeg håber, du er klar. Pando er meget dygtig til at gemme sig, Bing. Er han der? Jeg har det. Her. Okay. Nej. Han er ikke der. Flop. Jeg kan ikke finde Pando nogen steder. Skal vi hjælpe dig med at lede efter ham? Ja, tak. Jamen... Så lad os lede ovenpå, Bing. Hvor tror du, han kan være? På mit værelse. Godt så. Pandus konkylie. Se, Flop. Pando gemmer sig i min seng. Jeg tror ikke, han gemmer sig, Bing. Se. Flop! Han sover jo i min seng. Vågn op, Pando! Sikke et godt gemmested. Han gemmer sig ikke. Han sover i min seng. Kan du ikke få ham til at vågne, Flop? Hvis du var faldet i søvn, ville du så gerne have, at jeg vækkede dig? Nej. Men hvad så med mig, Flop? Hvor skal jeg sove? I din seng? Den er stor nok til jer begge to. I kunne jo sove sammen i nat. Ja. Se, hvad siger du til, at Pando og dig deler din seng? Men Pando har jo slet ikke fået sin pyjamas på. Nej. Han var alt for træt. Ja. Må jeg så også sove, uden at sætte min pyjamas på? Selvfølgelig. Jeg skal lige tisse først. God idé. Lad os også lige børste dine tænder. Kom så. Det er sjovt at ligge sådan her, Flop. Værsgo. Gider du lægge den derovre ved Pando? Så er du sød, Flop. Selvfølgelig. Så kan han høre havet. Og når han vågner. Det bliver han glad for. Det var sødt af dig, Bing Kanin. Her. Ha, Batia. Godnat, Bing. Sov godt. Godnat, Flop. Godnat, Bing. Godnat, Patches. Vi ses i morgen, Pando. Pando og jeg var på stranden, og vi delte vores skaller. Og jeg fik en, der lignede gulerod. Pando fik en, der var stribet, og den lå præcis ligesom her. Så lavede vi gemmeleg, og Pando gemte sig ovenpå. Og han faldt i søvn i min seng. Og det kunne jeg ikke lide, for det var jo min seng og ikke Pandos seng.
Men så sagde Patrick, at vi måtte sove sammen. At dele, det er en ting for Bing. Og jeg havde ikke min pyjamas på. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Bing. Ikke din. Rundt om hjørnet, i ro og mag, handler Bing og Flop ind i dag. Arlo! Goddag, Arlo. Goddag, Arlo. Goddag, Patches. Goddag, Bing. Flop har en indkøbsliste med, og jeg skal hjælpe ham. Hej, Flop. Goddag, Patchett. Hvad er det første på listen? Lad os se en gang. Det første er et kålhoved. Et kålhoved? Sådan. Mange tak, Bing. Godt. Vi skal også have 6 gulerødder. Dem henter jeg. Gulerødder. En. To. 3. Jeg har 3, Flop. Godt. Så tager jeg nummer 4, 5 og 6. Gulerødder er min livret. Yep. Og de her ser lækre ud. Skal vi købe flere ting, Flop? Yep. Æg. Det her. Pas på, Bing. Ja. Æg kan let gå i stykker. Okay. Godt klaret, Bing. Og det var det hele. Jeg har faktisk glemt én ting. Hvad? Noget lækkert til efteraftensmaden. Hvad for noget lækkert? Tja, har du lyst til at vælge, Bing? Ja, jeg er god til at vælge. Det der. Kan vi ikke købe det der? Så er du sød, Flop. Selvfølgelig. Gulerodsmuffins. Dem elsker jeg også. Den her er til mig, og den her er til dig, Flop. Mm. Det er et godt valg, Bing. Nå, var det det hele? Ja, det tror jeg faktisk. Et kålhoved. Og 6 gulerødder. Og æg. Nej. Er der en revne i det her? Nej, det ser fint ud. Det var godt. Sådan der, Flop. Det bliver 38 kroner, tak. Ha' en god middag. Tak, Patchett. Nå, hvor er Bing? Kom så, Bing. Vi skal hjem og lave aftensmad. Ja! Aftensmad! Nå, der er du. Kom så. Lad os smutte. Farvel, Flop. Farvel, Bing. Farvel Patchett. Farvel, Arlo. Flop, må jeg hjælpe med at lave aftensmad? Selvfølgelig. Det vil være dejligt. Goddag. Goddag. Jeg prøver at finde biblioteket. Okay. Du skal køre op for enden af vejen. Så skal du dreje til højre, så til venstre i lyskrydset. Og så ligger biblioteket på din højre hånd. Okay. Mange tak. Det var pænt af dig. Det var så lidt. Farvel. Farvel. Hvad er det, du har der, Bing? En slikkepind. Den smager af jordbær. Hvor har du fået den fra? Det er min. Jeg fandt den inde i butikken. Men betalte vi for slikkepinden? Nej. Jamen, hvis vi ikke betalte for den, er jeg bange for, at slikkepinden stadig tilhører Patchett. Må jeg beholde den? Nej, Bing. For det er ikke din. Hvorfor ikke? At tage noget uden at betale for det er forbudt, ikke sandt? Det hedder at stjæle. Jeg kan aflevere den tilbage. Ja, det kan du godt, men tror du, at der er nogen andre, der vil købe den nu? Nej. Jeg har jo slikket på den.
Det har du ret i. Vi kan ikke aflevere den tilbage. Det var altså ikke med vilje, at jeg stjal den. Det må du undskylde, Flop. Det ved jeg. Hvad med, at vi går tilbage og taler med Padgett? Okay. Så kom med. Goddag, Bing. Goddag, Flop. Er I allerede tilbage? Goddag, Padgett. Goddag, Padgett. Det er okay, Bing. Det må du undskylde, Padgett. Siger du undskyld, Bing? For hvad? Jeg stjal en slikkepind, men jeg vidste altså ikke, at jeg stjal den. Og jeg har slikket på den. Okay. Skal jeg ikke lige tage den? Jo. Tak skal du have, Bing. Du skulle ikke have taget slikkepinden, men det var meget modigt af dig at komme tilbage og sige undskyld. Mange tak, Padgett. Godt så. Lad os lige betale for slikkepinden. Værsgo. Mange tak, Flop. Jeg har det. Jeg kunne jo betale for slikkepinden med den her. Tusind tak, Bing. Det er rigtig sødt af dig. Men hør, det er okay. Flop har allerede betalt for slikkepinden, så værsgo. Den skal du selv have. Mange tak, Padgett. Det var ellers pænt af dig, Bing Kanin. Kom så. Farvel, Padgett. Farvel, Bing. Farvel, Flop. Farvel, Padgett. Jeg hjalp Flop med at købe varer ind til aftensmaden, og jeg var en god hjælper. Men så tog jeg en slikkepind uden at betale for den. Og det hedder sjæle, og det er helt forbudt. Jeg kunne jo ikke aflevere den tilbage, fordi jeg havde jo slikket på den. Så jeg sagde undskyld til Padgett, og så betalte Flop for slikkepinden. Og jeg gav Padgett min guldrosmuffin, men hun sagde nej tak, fordi hun synes, at det var min. At sige undskyld, det er en ting for Bing. Må jeg spise min muffin nu, Flop? Yep.